Så jeg vil gerne bevise kurvelængdeformlen, som lyder sådan her. L er lige med integralet fra a til b af kvadratroden af 1 plus f mærke af x i anden dx. Og for at gøre det, så tager jeg ligesom et udgangspunkt i, det er den her, jeg godt vil finde, den her kurvelængde, delta L. Og så bruger jeg så Pythagoras til at finde, altså det lyder på delta L i anden er lige med delta x i anden plus delta y i anden. Og så dividerer jeg med delta x i anden på alle tre, og så får jeg så det her, den her sætning. Og så lærer jeg videre, så det skal være den her ned, og så sætter jeg så det her i anden over på den anden side af lighedstegnet ved at tage kvadratroden af det her over. Og så lærer jeg delta x gå imod 0 på begge sider af lighedstegnet. Og derfor så får vi så L mærke herover er lige med kvadratroden af 1 plus y mærke herover, fordi vi lader delta x gå mod 0 i anden. Og så kan vi se, at L mærke er lige med kvadratroden af 1 plus y mærke i anden. Det må så være det samme som L er lige med integralet fra a til b kvadratroden af 1 plus f mærke af x i anden dx. Og det er det simpelthen fordi, at L mærke herovre, det er for ligesom at finde, altså for at gøre det modsatte, så tager man integralet. Og det giver det samme, fordi ja, det er bare modsætninger, eller hvad man skal kalde det. Så ja, det er sådan det.